I de her år, så får vi større forståelse for, hvad ADHD og autisme og neurodivergens generelt er. Jeg har tænkt mig, at det her det skal være det ene program, bare ét, som du skal se, hvis du gerne vil være klogere på, hvordan det er at leve med autisme eller ADHD, eller i mit tilfælde misofoni. Jeg er det, som man kan kalde AUDHD'er, og det vil sige, at jeg har både autisme og ADHD. Jeg har så også bonusen med misofoni, som kort sagt betyder had til lyde. Det jeg ofte ser, når jeg ser videoer om autisme eller ADHD, eller når jeg læser artikler om det, det er den her iagttager, som beskriver en tilstand med farveord. Så jeg vil prøve at undgå farveordene, men bare rolig, jeg skal nok tage dem med, så du også får det. Men min mål er virkelig at lave et enkelt program, hvor du får rigtig, rigtig meget viden med, og du får nogle nye perspektiver, og du får også en forståelse for det her. Og det kan godt være, at jeg i programmet kommer til at lyde, som om jeg ikke er vanvittigt glad for normale mennesker, men det er jeg, og jeg er rigtig glad for, at du ser med her, uanset om du er neurotypisk, altså normal eller neuroflertallet, eller du er neurodivergent og lever med en af de her typer neurodivergens. Så tak for det. Men lad os lige starte med en enkelt sætning. Udover lutropins rolle, så frigives oxytocin og dopamin i hjernens neurale kredsløb. Det lyder romantisk, gør det ikke? Og det er jo det her det er videnskaben, der beskriver, hvad der sker, når man er forelsket. Og jeg er ret sikker på, at hvis du har været forelsket, så er det ikke lige den første sætning, der kommer op. Og det er også derfor, jeg synes, det er så vigtigt at udfordre den her måde at tale om autisme og ADHD på, hvor det bliver i meget faglige termer, og hvor vi i øvrigt virkelig kaster om os med ord som forstyrrelse og udfordringer og alle de her ting. Vi kan sagtens tale om sanseprofiler og afvisningsoverfølsomhed og dopaminproduktioner, men det giver bare ikke rigtig en forståelse for, hvordan det opleves indefra. Så som sagt gør jeg det lidt anderledes, og jeg vil egentlig gerne starte med at slå fast, der er jo altså ikke tale om et modefænomen med det her. Neurodivergente har altid eksisteret. Vi har bare ikke altid haft de her navne, som vi har nu. Vi er blevet kaldt nogle navne, der måske var mindre pæne. Vi har været åndssvage og psykotiske, og nu er vi det mindste bare forstyrret. Men det er en gammeldags måde at tænke på, og det er meget af den forskning, vi læner os op af. Den er også gammeldags. Men sandheden er, at vi alle sammen, eller mange af os, er blevet bedre til at genkende autisme og ADHD og forstå hjerneforskellen. Og det er selvfølgelig derfor, der er flere, der får en diagnose. Men det er også fordi, lige så stille og roligt, så er den her stigmatisering på vej væk. Og det er sådan lidt ligesom det, man ofte tager op som et eksempel, og det er, at venstrehåndede, jamen diagnoserne på venstrehåndede eksploderede lige pludselig, da man holdt op med at straffe dem for at være venstrehåndede, og da man fandt ud af, når man det er åbenbart lige så fint som at være højrehåndet, det er bare en anden måde at gøre det på. Og det er den, vi lige så langsomt når hen til her. Men vi har stadigvæk i Danmark et kæmpe problem. Maj 2019 sagde WHO, yay, til ICD-11, og det er jo den her manual, vi ligesom bruger til at tale om forskellige typer, og nu siger jeg sygdomme. Og den har ændret på rigtig, rigtig mange ting, især omkring neurodivergens, fordi det nu bliver set som en anderledeshed i hjernen, og de har samtidig kylet nogle uheldige termer som Asperger og infantil autisme og sådan noget har de smidt i skraldespanden. Vi er bare ikke rigtig nået så langt i Danmark, og det her det er 6 år, der er gået, uden vi sådan rigtig er vågnet op. Nu er vi begyndt at snakke om det, og jeg ser også fagfolk, desværre nogle fagfolk, sige, ja, de her nye, nej, det er ikke nyt, det er 6 år gammelt. Så lad os lige komme op i hastighed herhjemme også, fordi det her, det er altså ikke skide godt. Og jeg hedder i øvrigt Lee West. Jeg har og ejer Atypisk, som er et firma, der rådgiver og holder foredrag om neurodivergens. Og mit mål er egentlig at skabe en bedre forståelse for det her, både hos neurotypiske og neurodivergente, men det er også forhåbentlig, at jeg kan få nogen til at spare mange år af deres liv, fordi jeg har selv oplevet, hvordan det var at være sikker på, jamen, jeg har autisme, og så alligevel skulle gå igennem et hav af instanser og opleve smerter i kroppen og uforklarlige ting ifølge lægerne, indtil jeg pressede på og røg igennem. Det første, jeg fik at vide, var, jamen, du har da svær eller meget svær ADHD. Og den var jeg også sådan lidt, jo, ja, jeg kan godt se hvorfor. Og så tog det yderligere et år, før jeg ligesom fandt ud af, nå,
Jeg havde altså også ret, jeg havde også autisme. Når jeg nu også sidder og siger de her ting, jeg kan næsten ikke nævne en video, jeg har optaget, hvor jeg ikke bagefter tænker: du burde have formuleret det anderledes." Og det bliver der garanteret noget af her. Så er der nogen, der siger: "Jamen, jeg er autist," eller "Jeg har autisme," eller "Jeg er på autismespektrummet." Og så synes de, at det er lidt irriterende, at jeg sagde noget andet. Og det kan jeg egentlig godt forstå. Men jeg vil bare sige sådan her: har man selv en diagnose, så synes jeg, at det er helt op til den enkelte, hvad de kalder sig selv. Fordi hvis vi først som neurodivergente begynder at kappes indbyrdes, så mister vi kampen. Fordi vi har nok af kampe at tage derude, og vi har nok af fordomme, der skal væk. Kald det, hvad du selv vil inderst inde, og hvad du har det godt med. Vi ved godt, hvad det betyder. Og det vil du også opleve her. Du vil også opleve, at jeg skruer ned for nogle farveudtryk, og jeg tager mig også nogle friheder. Fordi jeg synes, det her med at sige: nej, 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 du kan ikke bare sige ADHD og autisme under en. Nej, det kan du heller ikke, fordi der er nogle markante forskelle. Men den, jeg synes, der kan spare rigtig meget tid for rigtig mange mennesker, det er at forstå, at en af lighederne, det er sanseoverbelastning. Og sanseoverbelastning, hvis du først har en bedre energiforvaltning, hvis du lærer at forstå, hvad det er, der overbelaster dine sanser, så kan du få det meget bedre. Og du kan også have det lettere, hvis du er neurotypisk. Det handler simpelthen om at forstå, hvad de her sanseoverbelastninger egentlig går ud på. Og jeg vil også give nogle ekstreme eksempler undervejs i det her. Du vil også opleve, at jeg her på kanalen ofte udfordrer både medier, men også fagpersoner. Og det betyder ikke, at jeg mener, at alle medier gør det dårligt, eller alle fagpersoner gør det dårligt, fordi der sidder virkelig nogle ildsjæle derude, som er rigtig, rigtig dygtige, og som forstår det her meget komplekse emne. Men der er også de her folk, der bare gerne vil have taletid, og som kommer ud og siger, at jamen det her, det er noget moderne noget, og det er på grund af de der computerskærme, og det er på grund af sukker, og det er på grund af sløje opdragelsesmetoder. Og det passer bare ikke. Skal vi ikke bare lige tage de 3 punkter? Du får dem lige her. Duk. Lad os bare blive enige om, det er sjældent sundt at gøre noget alt for meget. Hvis du er eksempelvis autist og har den her sanseoverbelastning og oplever hver eneste gang, du går ud i den virkelige verden, så får du hug. Og det hele er uforklarligt. Folk taler mellem linjerne og læser mellem linjerne. De siger det modsatte af, hvad de egentlig gør, og de mener ikke det, som de egentlig siger. Så bliver skærmen et helle. Og for eksempel, hvis du er gamer, som jeg også er, jamen, så er det her et sted, hvor reglerne ofte er rigtig, rigtig klare. Hvis du gør en indsats, så får du også en belønning. Og vi kan kontrollere de her sanseindtryk. Det vil sige, hvis jeg siger, nu er det for meget, så kan jeg slukke. Det er rigtig, rigtig svært at gøre midt ude på strøget eller til en social sammenkomst. Og det er derfor, at det her det kan blive et sted, hvor vi også kan få opfyldt vores sociale behov. Og vi kan kommunikere uden at blive dømt på, hvordan vi taler, hvordan vi opfører os, hvordan vi ser ud, om vi hæver stemmen, eller vi taler for mørkt, eller om vi ikke smiler nok, og så videre, eller om vi sidder og stemmer på en eller anden måde. Vi kan have det rigtig, rigtig godt og socialt med andre mennesker, og ofte andre neurodivergente, fordi den verden udenfor ikke rigtig giver os de muligheder. Så det bliver næsten meditation. Så var der den her med sukker. Jamen, altså sukker er jo noget skrammel, og det er jo en fødevareindustri, der virkelig har sagt, hvad er billigst? Nå, det er mel og sukker, vi stopper folk med det. Det er da ikke sundt. Det er da ikke skide godt. Men at gå ind og sige, at det er sukker, der skaber den her hjerneforskel, nej. Det gør nogle ting ved vores dopaminniveau, men det er ikke det samme. Det andet her, det er noget, der er medfødt. Og det er rigtig vigtigt, synes jeg, at sige, jamen kost, motion, lys, det har rigtig meget at sige for, hvordan vi som neurodivergente har det. Så jeg synes, det er super vigtigt at tage det her med i overvejelser. Og så er der den her med opdragelsen. Jamen, møgunger, de er møgunger. Men man skal bare huske, der er ikke rigtig nogen børn, der ligesom siger, jeg gad godt at være den onde, slemme, der får skældt ud hele tiden. Børn vil som udgangspunkt rigtig gerne være gode. Så det her med at være en møgunge, det er som regel et udtryk for noget andet. Og ret ofte så er det udtryk for stress. Og selvom jeg nævner børn her, og også kommer til det senere, så er programmet rigtig meget henvendt til at forstå voksne neurodivergente, fordi vi overses rigtig meget. Og hvis du er kvinde, så held og lykke, fordi en neurodivergent kvinde, hun falder godt nok igennem alle de her systemer, vi har bygget op. Og
Problemet er, at vi har bygget dem op efter nogle rigtig forældede standarder. Men en af de nye ting, vi er begyndt at forstå, det er heldigvis den her komorbiditet, som er det her med, at en diagnose sjældent står alene, men ofte har nogle beslægtede ting, hvor den lidt krydser over. Og det er jo den her, jeg er stor fortaler for, fordi neurodivergens er en anderledeshed i hjernen, og jeg er ret sikker på, at vi om nogle årtier bliver enige om, at de her, de overlapper meget, meget mere, end vi tror lige nu. Men fordi der er så meget stigmatisering, så vil man helst ikke have for mange af de her diagnoser, fordi, puha, for eksempel har jeg jo misofoni, som betyder had til lyde. Så skulle man jo tro, at jeg hader lyde. Nej, mit sansapparat er bare rigtig, rigtig følsomt over for lyde. Men jeg er eksempelvis musiker. Og det betyder jo, at min styrke, når jeg først lærer misofonien at kende, jamen det er jo det her med, at jeg bemærker alle lyde. Det vil sige, når jeg laver musik, så kan jeg også høre meget, som andre måske ikke bemærker. Og det er en kæmpe styrke for mig. Og så er der en anden vigtig ting. Forskning er ikke neutral. Og for altid, hvis du skal have et råd omkring autisme eller ADHD, jamen så spørg flere, undersøg det mere. Fordi videnskaben har gennem tiden absolut ikke haft ret på deres teorier og antagelser. Lidt for ofte. Og det er jo fordi, de her antagelser, jamen altså, for det første, at teorierne er egentlig baseret på en begrænset forståelse, og især af hjernen. Og den har også bias. Det er mennesker, som har nogle personlige holdninger. Det kan også være sociale årsager, det kan være økonomiske. Og det er de her ting, der går ind og gør, at du kan stole på videnskaben, og så kan du også være nødt til at udfordre den. Og her er det vigtigt at sige, at når man har kigget på neurodivergens, jamen så har det nærmest udelukkende været drenge, man undersøgte. Og det har så sat sig i alt fra diagnosekriterier til pædagogik. Så små drenge, som var på institutioner i 40'erne og 50'erne. Hvis du en gang imellem, eller skal jeg lige vise en her, hvis du har set de her kaffereklamer fra 50'erne, så ved du nok godt, at ting har ændret sig en del siden dengang. Og det, der er så grotesk, det er jo, at det svarer til at bygge forståelsen op af hele den menneskelige krop eksempelvis, ved at have kigget på en dreng i 50'erne. Så vil du nok konkludere, at det er godt nok mystisk. Hvordan pokker får vi børn? Og det er jo det, der er så vanvittigt, fordi det er det, vi går ind og gør med neurodivergens i dag. Og det holder jo ikke. Og så er der en sætning, jeg hører igen og igen. Og det er for at være flink. Det er for at skabe en samtale, eller åbne for en dialog, eller vise, vi er ligesom dig. Og det er den her med, jamen vi er jo alle sammen lidt autistiske, er vi ikke? Nej, det er vi ikke. Hvis vi kigger på det her, så kan man sige, at jeg har blinket en del gange i løbet af det her program, men jeg er ikke en lille smule blind. Og det er det, der er så vigtigt at forstå, fordi man er med til at bagatellisere noget og gøre det til noget, der er lidt let og lidt sjovt, og så det næste skridt er at kalde det en modediagnose. Men der er en kæmpe, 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 kæmpe forskel på en gang imellem at være noget en lille smule, eller føle sig som noget en lille smule, og så leve med det og efter det hver evig eneste dag. Og autisme eksempelvis handler ikke om, hvor meget autistisk man er. Selvom vi også stadigvæk har lidt af den her, så er vi jo gået væk fra infantil autisme og Aspergers syndrom osv. Det man skal prøve at sige, det er, okay, du er autist, så har du nogle forskellige typer træk, som kan vise sig på forskellige måder hos forskellige mennesker. Og hvis man også forstår den som neurodivergent, men også forstår den som neurotypisk, så bliver det lettere at forstå, at vi er lige så forskellige som alle normale mennesker. Og normale mennesker har jo deres helt eget sæt af problemer og udfordringer. Hvis vi skulle vente lidt rundt, så kan man jo sige, at normale mennesker, de er nødt til at varme op, inden de tør at tale om noget, der er dybt. Men den neuronormative fortælling, altså den normale fortælling, er bløde. De der neurodivergente, de har svært ved at smalltalke. Nej, vi gider det bare ikke. Vi synes, det er kedeligt. Det er ligegyldigt. Vi forstår godt princippet i, at I gør det, fordi I har brug for den her rolige overgang, kære normale. I har brug for den rolige overgang, inden I taler om noget, der betyder noget. Men den springer vi over. Det betyder ikke, at vi er dårlige til at smalltalk. Det betyder bare, at vi ikke gider. Og så sagde jeg det her med, at vi har nogle fælles træk og så videre. Det kan godt være, at jeg klarer mig godt i dag. Men det betyder ikke, at jeg kan det hele, eller at jeg skal ignorere mit energiniveau.
Det er lige så farligt, som hvis du gik ud og, løb en tur på 10 kilometer, og så sagde du: "Jamen, de første 2 kilometer gik godt, så jeg fortsætter bare, og jeg fortsætter bare 100 kilometer, fordi nu har jeg jo vurderet, hvordan det går." Og det vil de fleste af os jo sige: "Ah, nej, sådan virker det ikke." Og sådan virker det heller ikke at være neurodivergent, fordi det er ikke en vejrudsigt det her. Det er ikke sådan, at vi kan sige: "Åh ja, øhm, i dag, så var det 19 grader, så i morgen så bliver det også 19 grader, solskin, og, det er især, for drenge. Øh, det her, det handler rigtig meget om vores omgivelser. Når jeg taler med autister, og også hvad jeg selv oplever i øvrigt, så er det, at det sjældent er vores autisme, der brænder os ud, men det er omgivelserne. Så miljø og generel udmattethed, at vi ikke har holdt øje med vores energiniveau, eller input eller modreaktioner, og mange andre udefrakommende ting, det er egentlig det, der bestemmer, hvad vi kan. Og derfor er det så vigtigt, at vi lægger nogle af de her negative måder at omtale autisme på, eller neurodivergens eller ADHD, fordi vi skader bare de neurodivergente. Personligt så gør jeg rigtig meget for ikke at tale om at være højt eller lavt fungerende autist, fordi det er en anderledeshed, og det viser sig på vidt forskellige måder. Jeg er det, der hedder højt fungerende autist, og det vil sige, eller jeg vil hellere give et eksempel. Min tandlæge spørger en dag, hvad vil det sige at være højt fungerende autist? Og så siger jeg, jamen det vil sige, at jeg irriterer dig lidt mindre. Og det er egentlig sådan, det er. Men jeg har jo de her akilleshæle, jeg har de her ting, som i mit tilfælde, misofonien, det er den, der slår mig fuldstændig ud som autist. Jeg har nogle naboer, de har en hane, og når den galer, så bliver jeg nærmest ødelagt, stresset, og jeg kan nå til et punkt, hvis den har stået og galet, og sådan nogle galer ret meget, så kan jeg nå til et punkt, hvor jeg ikke kan holde om ting, hvor jeg får rigtig, rigtig svært ved at koncentrere mig, og hvor jeg bliver dybt ulykkelig. Så derfor så er det min ting, hvor jeg kan smelte ned lige så meget, som det, man i gamle dage kaldte en infantil autist eller en lavt fungerende autist. Så skal vi ikke smide de der ting væk, og så sige, at det at være neurodivergent, det er egentlig ligesom at tage en skål M&M's, og, de her farver, lad os sige, det er alle de forskellige sansetyper. Der er lyd og lys og følelse og struktur og sikkert meget, meget mere. Du tager hånden ned, det her, det er den sans, der irriterer dig i dag. Så du kan ikke bare sige, det er altid sådan her, det er. Men for mig er det ret ofte den her. Men der kan også være dage, hvor jeg simpelthen ikke kan holde skarpt lys ud. Og derfor er det vigtigt at sige det her. Langt de fleste neurodivergente bliver ikke udmattet på grund af deres autisme eller ADHD. De bliver udmattet af omgivelserne, fordi de får skældt ud, eller bliver korrigeret, eller får at vide, at de skal være på en bestemt måde. I øvrigt en måde, som den neurotypiske verden har som præferencer. Jamen, det er også en præference. Vi har også en præference, men vores præference, er det blevet besluttet, er forkert, fordi der er et flertal, der har stemt for den anden. Så det, der sker for os, er, at miljø og en generelt udmattethed eller manglende forståelse for vores energiniveau eller input, modreaktioner, skæld ud, alt muligt, det er det, der brænder os ud. Og det brænder os jo desværre så meget ud, at hvis vi kigger på selvmordsraten blandt autister, så er den 7 gange højere end hos neurotypiske. Men det er ofte i en ung alder. Jo, tak. Hvis vi skal bruge statistikkerne på den her måde, jamen så vil jeg da også være helt enig. Hvis jeg har taget livet af mig selv som ung, så er der en mindre chance for, at jeg gør det igen som voksen. Så lad os nu pakke alle de der ting i, undskyld udtrykket, graven. Vi vokser ikke fra neurodivergens. Vi vokser ikke fra at være autist eller have ADHD, men vi bliver bedre til at lade som om. Så vi maskerer, og vi lader som om, at vi synes, at den neurotypiske måde at leve på er rigtig god. Og det bliver vi bedre og bedre til, indtil vi brænder fuldstændig ud. Det at være neurodivergent, det handler om neurologi, og det handler om, at vi har nogle træk, der går igen, og det er generelt måden, vi sanser, bearbejder og forstår verden på. Og det, der er så djævelsk ved den her, det er, at man stadigvæk antager vores måde
at forstå, sanse og anskue det her på, er forkert. Og det vil sige, at vi er nødt til at leve efter nogle andres regler. Men når de har de her præferencer, så er det jo bare sådan, det er, og sådan burde man at gøre. Det er jo også derfor, hvis vi går nogle årtier tilbage, så var der nogle programmer, som egentlig stilede efter autister. De skal lære at være ligesom normale mennesker. Så bliver de glade. Nej, det gør de ikke. Det er godt nok at forstå det. Bestemt. Men som menneske, så skal du jo være, som du er, og leve efter dit indre system og dit sanseapparat. Når vi går ind og kigger på et problem, så har vi ofte det, der hedder en bottom-up. Det vil sige, vi kigger på alle detaljerne, og så tager vi og skaber det her overordnede billede. Hvor den neurotypiske hjerne ofte beslutter sig for, sådan er det, så finder vi lige nogle detaljer, der passer til. Og der er en verden, der er designet efter det her neuroflertal, og det er dem, der har iagttaget os og besluttet sig for, at vi har en masse fejl. Der er blandt andet den her med, at autister mangler empati. Det kan de ikke finde ud af. Og når jeg taler med autister, jeg har også læst rigtig mange autister på fora og så videre, der siger, den kan jeg ikke helt forstå, fordi jeg synes da netop, jeg er empatisk. Ja, det er også korrekt, og det er du også. Og du mærker rigtig mange ting rigtig meget. Og der er noget, der hedder det dobbelte empatiproblem, hvor de egentlig taler om, at dem, der manglede empatien, det var faktisk dem, der iagttog de her autister. Så de forstod ikke rigtig den autistiske måde at være på. Så derfor gik de bare ud fra, nå, det forstår vi ikke, de mangler empati. Duk. Lad os lige få den i de her diagnosekriterier, og så er der styr på det. Men i mit tilfælde for eksempel er det ofte, fordi jeg mærker det så meget, og det smitter så meget af på mig, at nogle gange kan jeg ikke rumme og være endnu mere ked af det, end jeg er i forvejen. Så får vi at vide, at vi er ikke gode til at være sociale. Vi er sociale på en anden måde, og senere og nyere undersøgelser har jo vist, at neurodivergente er faktisk bedre til at være sociale med andre neurodivergente, end neurotypiske er. Det vil sige, det handler i virkeligheden bare om, igen, om præferencer. Vi er lige gode, vi er lige dårlige til at være sammen med den anden hjernetype, men det er kun os, der får at vide, at vi er dårlige. Fordi det er ikke os, der bliver spurgt om, hvordan vi har det, eller hvad vi oplever. Det er den anden hjernetype, der iagttager os og har gjort det igennem årtier. Og det er et kæmpe problem. Fordi vi er faktisk gode til at være sociale under de rette omstændigheder, under vores præferencer. Og vi opfatter på mange måder humørsvingninger eller små ændringer, og vi aflæser mange ting, som andre ikke gør. Og når jeg siger andre, så siger jeg normale. Den, der kan være svær for os, det er uklar tale, fordi det er sådan her. Man skal ikke sige det, man mener. Man skal gætte, hvad den anden siger, og det giver også nogle kæmpe problemer, fordi vi foretrækker faktisk ærlighed. Og det er også derfor, man siger, at neurodivergente autister eksempelvis er rigtig, rigtig loyale på en arbejdsplads, fordi de foretrækker den her ærlighed. Og nogle gange så bliver de jo ganske enkelt taget ved røven, fordi den anden hjernetype ikke foretrækker det. Og når vi så samtidig får at vide, at vi tolkede det her forkert, jamen så blev det igen vores skyld. Så vi får at vide, at det her, det er en funktionsnedsættelse, en fejl, en forstyrrelse. Det er altså også svært at være i. Grunden til, at jeg synes, det er så vigtigt, at vi ikke snakker om det her som, enten er du det, eller når du er det, så er du det her. Fordi det er det her spektrum af neurodivergens. Og der er bestemt nogle modsætninger. Jeg plejer sådan at joke lidt med, at det er min ADHD, der ligesom har sagt, jeg skal have noget udfordring, jeg skal have noget spænding, jeg elsker det her med at løse problemer. Så derfor har jeg lavet det her firma. Så er det min autist, der går ind og siger, vi skal også lige have styr på regnskabet. Vi skal også lige have de her detaljer på plads. Og så nu for, at det hele det fungerer på den her måde, og at du har researchet det og det, før du udtaler dig. Så de to sider af mig kan kombineres til noget rigtig stærkt. Vi får tit den der viden med, og det har jeg også selv oplevet på en af mine arbejdspladser, hvor i det øjeblik, at jeg fortalte, at jeg havde ADHD, så fik jeg sådan en lille Excel-ark, og så skulle jeg jo fylde mine projekter ind, fordi de vidste jo godt, at hvis du har ADHD, så færdiggør du ikke ting, og du har svært ved deadlines. Nej! Nej. Det kan du have, men du kan også have rigtig mange styrker. Og jeg havde, og har, hvis vi nu lægger det hele sammen, i 15 år ikke misset en deadline. Så det her, det var simpelthen, lad nu være.
Lad være med at lave de her fordomsbaserede faglige vurderinger, og så sige det her: en ting, vi har som ADHD'er ofte, og som jeg hører, det er den her med, at vi har svært ved at komme i gang med handlingen. Og ved man det, så kan man også tage meget bedre hånd om den. Men får man at vide, at man ikke kan færdiggøre ting, og man ikke kan genkende det ved sig selv, hvordan skal man så tage hånd om det? Det kan være, at man ikke færdiggør ting, fordi man ikke kan komme i gang. Der er en stor forskel på de to. Jeg har en hjerne, som er klog. Jeg har sådan et fint Mensa-diplom, så den er jo klog efter nogle bestemte regelsæt og måder at måle intelligens på. Og er den også dum nogle gange. Hvis jeg ikke kan komme i gang med, lad os sige, opvasken, så skal jeg tage sko på. I det øjeblik, jeg tager sko på, så siger min hjerne: nøj, der skal ske noget, kan jeg vide, hvad det er. Og når den så opdager, at det var den her opvask, så er det for sent, så er jeg i gang, og det vil sige, så bliver jeg færdig med den. Og forstår man først, hvordan ens hjerne virker eller ikke virker, så kan man få rigtig meget styr på sit liv. Men hvis det eneste, man hører, det er, hvad man ikke kan hele tiden, hvordan skal man så få styr på livet? Nu vil jeg prøve at fortælle lidt om, hvordan det er at have det her sanseoverload, sanseoverbelastning og arbejde med det her. Jeg kommer til at gøre det med nogle rigtig fjollede eksempler, men det er for at få de normale til at mærke, hvordan det her det egentlig er. Forestil dig, at hver gang du laver en aftale, så ændres tidspunktet, antallet af deltagere og stedet, uden at fortælle det, men bare sådan, man har måske henkastet sagt et eller andet. Forestil dig, hver gang du går udenfor, så får du at vide, det burde du gøre anderledes, og du er da også irriterende, eller man bliver mødt af trusler, mobning, eller bare de her irettesættelser, og det er din skyld. Forestil dig, hver gang du vil have mad, du giver dig til at spise, glæder dig meget til det her, og så sidder der en person ved siden af dig i sofaen og skider og putter. Eller solen skinner altid lige ind på din computerskærm, uanset hvad du gør. Eller når du sover, hver gang du ligger dernede og sover, så holder du af fisken på huset. Og jeg ved godt, at det her det lyder dumt, men det er sådan, det er at have et overbelastet sansapparat. Og når man har det, og når man bemærker de her ting, så får man at vide, du er også lidt besværlig, og du er også meget overfølsom. Det er nogle gange sådan, jeg opfatter det. Jeg kan også godt sige til den person, der synes, det er et problem, at der er nogen, der sidder og prutter og skider, mens de spiser, at de er da lidt overfølsomme. Det er ikke fair, vel? Og det er jo det, vi er op mod hver eneste dag, det er, at vi får at vide, at vi er pjattede eller besværlige. Og det eneste, vi egentlig prøver på, det er faktisk at sørge for, at vi kan komme igennem dagen med et energiniveau, der er godt. Ret ofte, fordi vi gerne vil gøre vores arbejde ordentligt, eller at vi generelt gerne vil gå i godt humør i seng. Og nu sagde jeg arbejde. Og det er jo sådan lidt, ja, jo. Men 80% af os er ikke i arbejde. Og cirka samme procentdel vil faktisk rigtig gerne være det. Og det er jo vildt, fordi vi har slået fast, vi er rigtig gode til at løse problemer. Vi er faktisk gode til at samarbejde, især med andre neurodivergente. Vi er innovative, og vi er vanvittigt dygtige til mange områder. Og ofte så er vi også det, man kalder en jack of all trades, især som ADHD'er, fordi vi har de her enorme tidspunkter, hvor vi springer ned og får en interesse for noget. Og det er jo sådan endnu en af de her, hvor jack of all trades, master of none. Og det er sådan en igen, hvor de normale, de har formet verden og bestemt, hvordan det er. Fordi sådan her er den her faktisk ikke. Den lyder jack of all trades, master of none, but oftentimes better than master of one. Så det er faktisk en positiv ting. Men vi har da bare kortet den over på midten, fordi så passer den til, hvad vi som normale gerne vil sige. Og det er sådan, verden fungerer, hvis du tager dine neurodivergente briller på og jagter den. Men tilbage til det med sanserne, fordi nu nævnte jeg de her eksempler. Og så hører man jo ofte, at neurodivergente, jamen så har de også angst eller depression eller noget i den stil. Jo. Prøv at forestille dig, hvis du oplevede de her negative ting hver eneste gang, du gik uden for din dør, så tror jeg faktisk også, at du ville blive stresset eller udvikle en depression eller angst eller en manglende lyst til at være social. Men når jeg taler med neurodivergente, så har de ikke en manglende lyst til at være social. De har en manglende lyst til at være social efter en anden hjernetypes regler. Og det synes jeg er rigtig, rigtig vigtigt at forstå, så man ikke synes, men nu skal vi igen akkommodere dem.
fordi vi akkommoderer jer hele tiden. Nu nævnte jeg i øvrigt, at jeg er musiker, så jeg tænker, at jeg smider den lige på til allersidst i det her program. Et af numrene, jeg har skrevet omkring det at være neurodivergent. Så kan du blive hængende og høre det, hvis du har lyst, og ellers så kan du lade være. Og synes du, at det her det bare er super duper godt, yay, promo, giv den gas, fordi hold da kæft, hvor er det fedt det her. Og hallo, se lige der. Et bedre liv er ikke garanteret. Batterier medfølger ikke. Bør indtages med rigelig væske og et nuanceret syn. Ikke regnet for børn. Bivirkninger inkluderer grin, uenighed, vrede og lyst til at gøre ting på en ny måde. Derfor synes jeg også, det er så ufattelig vigtigt, at vi kommer lidt mere frem i skoene og siger nogle af de positive ting. Der er jo for eksempel sådan nogen som Richard Branson. Han har sagt, at hans neurodivergens har været med til at gøre, at han er så modstandsdygtig, han er så god til at innovere, han kan finde alle de her måder at skabe et solidt firma på, fordi han elsker at jagtage detaljer og arbejde udenom regler. Jeg kan anbefale dig at læse Virgin-bogen, fordi som neurodivergent eller som neurotypisk, så er den her bog simpelthen guld, fordi den viser, hvordan man kan lære at forstå sine egne styrker. Så har vi, hvis vi skal tage en tur lidt tættere på os selv, jamen så har vi René Dif fra Aqua. Han er jo, altså, de fleste kender musikken, som han har været en del af, men han har også udgivet bøger, og han holder foredrag om ADHD, så han har også brugt det her til noget positivt. Anthony Hopkins kender de fleste som værende en bragende god skuespiller. Og han har jo det, man i gamle dage kaldt Asperger, og tillægger også det en stor værdi i hans skuespillerevner, fordi han er rigtig, rigtig god til at jagttage. Han er jo også komponist. Så det her med at have den her anderledes hjerne, og den her anderledes måde at tænke på og opfatte verden på, kan være en enorm styrke. Så vi skal pakke det andet væk. Vi skal lade være med at kalde det en forstyrrelse, en defekt, en mangel. Jeg har tænkt mig at lave et program senere om min vej til mine diagnoser, fordi der er også meget at fortælle om det, men jeg synes ikke at nødvendigvis, at vi behøver at fylde programmet her med det, men jeg vil bare sige en ting, og det er, at vi skal nogle gange kæmpe meget for det her, og vi skal passe på, især som voksne, at vi ikke bare godtager, at vi er deprimeret eller et eller andet. Jeg havde ondt i ryggen i 20 år, og jeg endte med til sidst at bruge mine egne penge på et hav af specialister, indtil jeg endte ved en osteopat, som så siger til mig, jamen det her, det er din krop, der lukker ned, så det er faktisk hele dit tarmsystem, som giver dig ondt i ryggen. Hvor jeg i 20 år har fået at vide af lægerne, jamen du har nogle diskusprolapser, det er derfor, at du er immobil, det er derfor, at du ikke kan gøre de her ting, og det var det bare ikke. Det var simpelthen en sanseoverbelastning, der satte sig i kroppen, fordi det var sådan en flight-and-fight-reaktion. Jeg var ved at lukke ned. Jeg havde kæmpet. Nu havde jeg givet op. Eller det vil sige, at min krop havde, og den prøvede at signalere det til mig. Så jeg kunne ikke gøre sådan her. Jeg kunne ikke gøre alle de her ting, fordi min ryg virkede jo ikke. Jeg kunne ikke bare gøre sådan her, vel? Altså, fordi din ryg virker ikke. Men det gjorde den bare. Og jeg troede på det her i rigtig lang tid. Og derfor synes jeg, det er så vigtigt at udfordre, hvad nogle fagpersoner siger. Der er super dygtige mennesker derude, som brænder for det her, og så er der bare nogen, der ikke rigtig har tid eller forstår det her. Men jeg endte med at tage fat i min egen forsikring, min sundhedsforsikring. Min læge sagde, jamen hey, jeg vil gerne skrive det op. Der er en venteliste halvt til et helt år. Jeg tog min private sundhedsforsikring, fik et opkald en time senere og kom til udredning en uge senere. Men selv min forsikring troede ikke rigtig på det, fordi jeg klarede mig for godt. Så jeg skulle først til en stresscoach, og der valgte jeg så en, der har arbejdet med autistiske børn. Det så tænker jeg, så kan hun nok godt se det her. Og jeg var der 2 gange, så siger hun, du ved jo alt om stress. Du ved generelt rigtig mange ting om psykologi og hvordan man har det. Så jeg vil gerne lave en ADHD-test på dig. Det gjorde hun så, og jeg røg videre, og jeg scorede ret højt. Og kommer til den her psykiater, som så siger, men du har ikke autisme, men du har i hvert fald enten svær eller meget svær ADHD. Og et år senere, så måtte han jo også sige, og så er der også lige noget med, at du er lidt autist her, hva? Så jeg endte jo med de her diagnoser, så ADHD og ASD og misofonien er en del af mig. Men jeg vil bare gerne sige, at derfor er det så vigtigt at holde ved og være vedholdende og sige, dem der iagttager er ofte ikke særlig gode til at iagttage, eller også så bruger de noget viden fra nogen, som ikke var gode til at iagttage. Derfor er jeg også glad for, at sådan noget som Aspergers
syndromet, som jo er opkaldt efter Hans Asperger, at det er væk. Fordi han gik ind for racehygiejne. Han havde en idé om, at kun nogle typer mennesker var værdige til at blive bevaret. Det lyder som noget andet, ikke? Og han var så i gang med at udvælge de her autistiske børn, eller rettere sagt drenge, der kunne reddes, fordi alle de andre, især pigerne, de blev bare sendt videre. Så det er fint nok, at vi ikke lytter for meget til de observationer, han har gjort. Og det er rigtig fint, at ICD-11 er kommet på banen med en anden vurdering af, hvad det vil sige at være neurodivergent, og kigger på mennesket. Nu skal Danmark bare have gang i den, fordi det her det er 6 år siden, WHO sagde, den er god, den anbefaler vi, at de bruger. Og i år, der begynder vi så småt at se nogle fagfolk sige, ja, den er der bare, det er den der helt nye ting. Nej, det er det ikke. Og grund til, at jeg siger det her, det er, fordi vi har ikke tid til at kigge i det her store, lange perspektiv, hvis der er en teenager, der får en fejldiagnose eller bliver behandlet forkert, fordi 6 år for en teenager er ret lang tid. Det er den tid, hvor resten af dit liv på mange måder kan blive bestemt. Hvad du ender med. Ender du som misbruger, eller ender du som virkelig dygtig medarbejder? 6 år er rigtig lang tid. Du knytter nogle venskaber, du skaber rigtig mange relationer, der varer resten af dit liv. De har ikke 6 år til at vente, så vi skal i gang med det her, og vi skal lægge det her væk med, at vi hele tiden taler om det som en forstyrrelse i udviklingen. Vi skal tale om, at det er en neurodivergent måde at være menneske på. Og vi skal droppe, at det her det er noget, der skal fikses. Fordi det betyder, at vi hele tiden får det her at vide, og vi bliver påvirket af det. Hvis du hver eneste morgen vågner op og får at vide, det her det er der galt med dig, og jamen så bliver det også hårdere at være i det her. For i forvejen føler du dig forkert. Så jeg synes, det er så vigtigt, at man taler med flest mulige mennesker, eller at man kigger på eksempelvis YouTube eller TikTok, og gerne min kanal, og får noget andet input, og at man hele tiden udfordrer det her, også det, man ser online, men også det, man hører fra fagpersonerne. Forskellige hjernetyper har altid eksisteret, og vi har bare ikke været særlig gode til at se det og forstå det. Og det er jo ligesom, vi for indtil det er 50 år siden, at vi mente, at homoseksualitet, det var en sygdom. Og det har også været en psykotisk forstyrrelse, mener jeg, det hed. Kvinder, de fik næsten altid diagnosen hysterisk, hvis der var noget galt. Og mændene, de var jo mere melankolske, fordi sådan er mænd jo. Venstrehåndet, de var i helt gamle dage besat af dæmoner. Nu er vi så i gang med den her med, at det at være neurodivergent, det er en forstyrrelse. Jeg tænker, at det eneste, det forstyrrer, det er de normale mennesker. Og jeg joker lidt med det her undervejs, men jeg tænker også, du godt kan se det på mit ansigt, at jeg synes ikke, det er vanvittigt sjovt. Og jeg synes ikke, det er særlig sjovt, fordi jeg selv har oplevet nogle af de her stigmatiseringer og fordomme, men jeg også hele tiden hører andre, som måske heller ikke ved bedre, eller har så robust en viden, som jeg har, at jeg hører dem blive mast og klemt i det her. Hvis du nu sidder som forælder og ser det her, fordi du har det her barn med autisme eller ADHD, og du synes godt nok, det er bøvlet, er det med stor sikkerhed genetisk og arveligt. Det vil sige, det er nok dig eller din partner, der har givet det her videre. Og det siger jeg ikke for at sige, puha, det var slemt, fordi jeg ser det jo stadigvæk som en hjerneforskel, en anderledeshed, der også har rigtig mange positive ting. Men jeg siger det, fordi hvis du som voksen sidder her og føler dig stresset, du har måske nogle fysiske symptomer, som der ikke rigtig er nogen, der kan forklare, du kæmper med den her angst og koncentration, eller en konstant følelse af at være forkert. Men så kan det godt være, hvis du får at vide, at du er deprimeret, så skal du måske kigge på, hvorfor er du deprimeret? For det kan faktisk godt være, at det er bare din hjernetype, der er anderledes. Og det kan give dig en bedre forståelse for dine børn. Det kan give dig en bedre forståelse for, hvorfor andre neurodivergente er, som de er, eller hvorfor du har de udfordringer, du nu har. Det handler ikke kun om børn, det her. Og det, der er en anden en, der man kan vokse fra, og det oplever vi tit, man vokser fra autisme eller ADHD. Nej. Hvad vrøvl? Man kan lære at lade som om. Man kan blive rigtig god til at maskere. Eller også så kan man jo så tage livet af sig selv. Og ja, så er man ikke så synlig. Men igen, vi er ude i den her med, at det er dem, der jagter os, der fortæller, hvordan vi er. Det er ikke os selv. Og det er jo mit ønske, at vi bliver bedre til det her. Der er nogen, der tager de neurodivergentes
parti går ud og taler om det her og bliver hørt. Det farlige er, at vi neurodivergente, vi ofte lytter til sproget fra de neurotypiske, og det vil sige, at vi går ind og siger, okay, når de siger, at de er stressede, jamen den kender jeg da også godt. Og der var en, der brændte helt ud og fik en alvorlig stressreaktion. Puha, godt det ikke er mig. Men jeg fandt ud af, at jeg har hele livet været stresset, og når jeg var alvorligt stresset, så troede jeg bare, at jeg var stresset. Og når min kollega sagde, puha, nu skal jeg godt nok hjem, jeg er simpelthen træt, så tænker jeg, det er jeg også. Men jeg vidste ikke, at det, de mente, det var, nu bliver det hyggeligt at komme hjem og slappe af og ikke arbejde. Jeg troede, det mente, nu skal jeg hjem og ryste og have den her uro i kroppen og være lige ved at bryde grædende sammen. Og egentlig tænke, kan jeg vide, om det ikke var lettere bare at være død. Vi har også den her store udfordring, og det er, at hver gang vi har givet udtryk for vores egne følelser eller ønsker, så er det som regel affødt en lang diskussion, og så har vi fået at vide, du er lidt sær eller besværlig, eller vi er blevet fyret. Til sidst, så lærer vi, at det vi føler og mærker er forkert, så hvorfor overhovedet mærke det? Hvis man ikke passer på sig selv, så kan man brænde ud, og det er jo også det, vi kalder burnout. Men problemet med det her, det er, at det kan gå virkelig ind over mange, mange ting ved en. Det kan være den fysiske, det kan være tab af kognitive funktioner, det kan være regression generelt, det vil sige, at man mister sine akademiske evner eller andre færdigheder, eller man lige pludselig ikke, man får svært ved at tale, man får svært ved at huske, man bliver udbrændt på en rigtig, rigtig alvorlig måde. Det gjorde jeg selv, så fandt jeg en anden undskyldning for, hvorfor jeg tog et pause fra det her arbejde. Og det er det, der er det farlige ved udbrændthed, det er, hver eneste gang du er udbrændt, så er der en større chance for, at det tager længere tid næste gang. Som neurodivergente, så har vi de her til tider enorme fokustidspunkter, hvor vi virkelig brænder for noget, dykker dybt, kan akkumulere enormt meget viden på kort tid, kan få rigtig meget arbejde for hånden, og så lukker vi ned. Ellers så har vi i hvert fald brug for at restituere, og hvis vi ikke får restitueret, så lukker vi ned. Det vil sige, at vi er ikke skabt til et 9-17 job, men vi kan nå alt det, som folk kan nå fra 9 til 17 på meget, meget kortere tid. Men den anden tid er ikke fritid, det er en restitueringsperiode. Vi kører med superfart restitution. Hvis vi ikke får den restitution, så når vi hen til nedlukning. Og den er jo blevet lidt omformuleret til, at vi laver lige det absolutte minimum, og så er vi sådan lidt dovne bagefter. Vi ser jo det neurotypiske arbejde rigtig ineffektivt og langsomt, men fra 9 til 17, og så er alle glade. Men vi er bare ikke designet, vores sansapparat er ikke designet til det system. Og det system er jo, vil jeg våge påstå, efter sådan en gammeldags fabriksmentalitet, hvor det handler om vækst, det handler om kapitalisme. Og det er der altså ikke særlig mange, der har godt af i længden. Og vi kan jo også se det, fordi det er jo ikke kun os, der lider under det her. Det er også de helt normale mennesker, hvor vi ser en mistrivsel og en stigning i diagnoser som depression eller angst. Der er ikke noget menneske, der har godt af, at det er sådan her, det fungerer. Jeg tror, hvis jeg nu spoler tilbage i det her, så vil jeg se, at jeg har brugt ordet, og jeg synes, det er vigtigt, eller super vigtigt, mange gange. Og det er jo egentlig også, fordi det synes jeg, det er. Jeg synes, det er... Men det er lidt kedeligt at høre på. Det var egentlig bare det, jeg ville sige, hvis jeg bliver ved med at sige det. Så det, jeg egentlig bare ønsker, det er, at man skal forstå, at vi er på konstant overarbejde, og det handler oftest om en sanseoverbelastning, og det handler om, at vi skal leve efter nogle andre regler. Og selv i dag, så trives det jo stadigvæk det her med, at vi har nogle problemer, og at vi er måske højt fungerende eller lavt fungerende autist. Det er også en fejlslutning, og hvad betyder det egentlig? Fordi jeg er højt fungerende, men er det på bekostning af, hvordan jeg har det, hvordan min krop fungerer? Betyder det i virkeligheden, at jeg er rigtig, rigtig god til at maskere, at de normalt ikke opdager det? Men det er jo mig, der betaler prisen. Funktionsevne, det er altså ikke en fast ting. Og det er det samme som at sige, at humør er en fast ting. Det er det jo heller ikke. Det svinger, og det svinger rigtig, rigtig meget baseret på omgivelserne. Og jeg oplever super mange neurodivergente, som er helt andre mennesker i det øjeblik, de sidder med andre neurodivergente, og har den her forståelse, den her måde at kommunikere på, som de foretrækker. Og det er jo simpelthen så skønt at se, og det er også derfor, hvis du er neurodivergent, kom ud og tal med andre neurodivergente, og lad være med at lade den her normale fortælling om, hvordan vi er, smidt af på dig, så du til sidst tror på det, og tror på, at du skal helst være normal. For det skal du ikke. Du er super god, som du er.
Ja, musikken. Der er mønster i mur og linjer i luft. Lyd i ingenting, smag i duft. Du ser farver, jeg ser et form. Min reaktion på lyde er ofte enorm. Hvor du hører hviske, mærker jeg storm. Jeg er ikke synderlig komfort. Jeg spiller dig et skuespil. Akkommoderer dig du vil. Du synes du viser kæmpe hensyn, hvis du er smule som mig. Men hver eneste dag skal være lige som dig. Du synes du viser kæmpe hensyn, hvis du er smule som mig. Men hver eneste dag skal være lige som dig. Gentagelser